Enjoy! Okay alle sammen, jeg ved godt, det ikke er en professionel Harry Potter forsang. Oh my god, det siger du bare ikke. Åh nej, nu bliver jeg også helt ked af det. Jo Harry, hvorfor er dine øjne blå, de er jo grønne? Nej, Lord Voldemort. Bachelor! Lord Voldemort. Simsalabim, lad mig trille tikkagum. Lille Peter Edderkop. Jeg slår spejl ihjel. Jeg am a killer machine. Hvad kommer der til at ske i næste afsnit? Vågner alle de døde? Det ved man bare ikke. Så derfor husk at se med i Harry Potter Parody. Og jeg kan love dig for, det vil blive både voldeligt og spændende og blodigt.